Så nu prøver jeg at lave en video af, hvor jeg pakker ud det, der er i min kasse. Det er lidt svært, for jeg skal jo kun bruge en hånd til. Der er en sort Kamakoma med nøglehulslukning i bag. Denne her, den skal jeg beholde som den eneste ting i min kasse. På billedet er der en vinterjakke også. Den er ikke at finde i min kasse. Der er også en sort nederdel med broderi anglaise. Den er heller ikke i min kasse. Der er 3 par jeans på billederne i mailen. Jeg har ingen jeans i min kasse. Den her fine t-shirt figurerer heller ikke i mailen. Den har jeg i min kasse. Der er en fin strik her. Den er heller ikke på mailen. Så er der et par coatede bukser. De er heller ikke på mailen. Der er et par sorte bukser. Jeg er lidt usikker på, om de var i mailen. Der er de her bukser. Og så er der et par bukser med til de første sorte, bare i blå. Og nogle andre blå bukser. Og nogle andre sorte bukser. Så er der den her. Den er i min mail, bare i en anden farve. Den her er også på mailen, bare i en anden farve. Så er der den her blå trøje. Den tror jeg faktisk ikke, der var på mailen. Det er jeg lidt usikker på. Så er der den her. Den tror jeg faktisk, der er med i mailen. Så er der den her. Hvad var det for en? Det var bare sådan en basis ting. Den er vist heller ikke på mailen. Kortærmet strik her. Den er heller ikke i mailen. Og den her er i mailen. Det var alle de ting, der var i min kasse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Skal jeg lige flytte det? Det var 7 ting hertil. 8, 9, 10, 11. Det var 11 ting hertil. 12, 13, 14, 15. Og så plus den, jeg skal beholde her, nummer 16. Der var 16 ting, men det matcher overhovedet ikke til min kasse. What to do? Please, jeg håber, I kan hjælpe mig hurtigt. Jeg skal returnere senest den 10. Jeg kan lige finde den der liste, I har vedsendt til mig. Den her. Her kan I se listen. Ja. Okay. Jeg håber virkelig, at der er nogen inde ved jer, der opdager det snart. Jeg kører på arbejde nu her 2:15, så jeg havde håbet, jeg kunne ringe